Lad os så se trænerteam, om de kan slå politikerteam. Der er stillestand. Kom så. Der er vand på banen. Trænerteam i problemer. Store problemer. Politikerne trækker fra, der må godt klappes lidt. Og politikerteam vinder den første. Spørgsmålet er, om de har mere i benene. Det er en gang mere, der politikerne. Så bliver det sagt værsgo igen. Deltagerne er i gang. For fuld udblæsning. Der trækkes. Men igen politikerteam. Prøv at se trænerteam. Sådan. En af politikerne falder. Sådan. Trænerteam. Kom så. Kom så. Ja, politikerne i problemer nu. Men holder igen. Politikerteam i problemer. Og så er det altså trænerteam. Og så skal vi altså ud i bedst af 3. Hvem har bedste ben? Hvem skal blive sidst i disciplinen i tovtrækning? Når du vælger udstændelsen. Så er det altså tredje afgørende. Begge hold er ved at være klar. Nu! Så er vi i gang igen. Hvem skal have tredjepladsen? Der er stillestand. De står godt til hinanden nu. Trænerteam ser stærke ud. Politikerteam trækker det. Der bliver kæmpet. Det er sjovt nok med tovtrækning, der bliver altid smilet. vil jeg gøre. En snor, der hænger ned. Hvor er det godt det her. Så! Politikerteam kommer ind på fjerdepladsen, og trænerteam på tredjepladsen. Så er det altså erhvervsholdet og formandsholdet, vi skal ud. Ja, sådan. Så bliver der kæmpet. Pændige problemer. Store stærke siden. Erhvervsholdet har godt fat. 5 mod 5. Formandsholdet kæmper bedst af 3. Formandsholdet i problemer. Bent nærmer sig midten nu. Men trækker sig igen den anden vej. Sådan. Det er finalen. Bent på vej mod midten. Prøver at trække den anden vej. Det bliver hårdt det her. Vi spiller altså fodbold kl. 11. Så vi er færdige der. Erhvervsholdet vinder første omgang. Og så er spørgsmålet, om formandsholdet kan komme igen. Det er bedst af 3. Med en tovtrækning, vi snakker om. Erhvervsholdet skal vi have hen til torvet. Vinder erhvervsholdet nu, så de vinder af tovtrækningen. Men de er træt nu, kan man se. Formandsholdet har lagt en strategi, kan vi se. Og det er formandsholdet, der trækker for nu. Formandsholdet trækker for. Erhvervsholdet kommer igen. Prøver den anden vej. Der bliver trukket. Vi må godt klappe af dem nu. De trænger til det. Bedst af 3, men formandsholdet skal vinde nu. Bent er på vej over midten. Og det bliver erhvervsholdet, så vinder tovtrækningen. Og nummer 2, det er altså formandsholdet, der vil lave. Og så det næste, det er altså et trillebørløb, hvor der skal køres 2 ture. Politikerteam har friske ben. Formandsholdet er godt på vej dernede af. Jeg tror, det bliver formandsholdet, der vinder. Som første der skifter først. Der er dybløb i nu. Der bliver skiftet rundt. Formandsholdet er først. Politikerteam i problemer ved at vælge trillebøren.
Formandsholdet kommer først ned, og så skifter de til de to sidste. Politikerteam i store problemer. Formandsholdet fører med en halv banelængde. Politikerteam kommer stærkt nu. Men formandsholdet gør det godt. Sådan, og vi giver en hånd til formandsholdet, der vinder, og selvfølgelig også til politikerholdet. Og begge holder klar i finalen. Vi tæller ned for 3, 2, 1 nu! Sådan, erhvervsholdet og trænerteam næsten ens. Trænerteam lige en tand foran. Slår lige et slag. Trænerteamet, så skal der skiftes. Der er dødt løb mellem erhvervsholdet og trænerteam. På vej tilbage kommer trænerteamet først. Har problemer med at komme i gang på erhvervsteamet. En lille smule bagefter. Trænerteamet er forrest. Trænerteamet er forrest. Sådan. Og der bliver skiftet. Hvem kommer først derud af? Det er godt trænerteam. Erhvervsholdet halter lidt bagefter. Har sat de gode ben på til sidst. Lad os se, hvordan det ser ud. Så er vi altså godt klap lidt her, hvor der bliver skiftet, og det kommer ned i topløbet. Hvem bliver vinderen? Erhvervsholdet i problemer med skiftet. Trænerteamet først på vej hernede. Og det bliver en sikker sejr og vinder. Der spiller beløb til trænerteamet for erhvervsholdet. Så altså trænerteamet vinder trillebør, nummer 2 erhvervsholdet. Og så bliver det formandsholdet, der bliver nummer 3. Og sidst bliver politikerteam, som har samlet på 2 fjerdepladser indtil videre. får det lidt. Ingen hjælp. Ikke noget med distraheret. Ej, det er en skive. Ja, den skal ramme over. Det er helt overalt, det gør. Jeg kan ikke anbefale et forkab i skiverne, så holder jeg lige sikkerhedsmæssigt afstand. Ja. Det var lidt lavt. En gang, eller? Så har du skydet. Så er det nemmere at hente dem. Ja, det er rigtigt. Det er den skulle lave, så er det ikke så står det, at vi skal skulle lave. Du er godt nok noget lave. Yes, 2 biler. Jeg skal hen til højre, kan jeg se. Det er jo ret for blæt. Sådan! Så er det tredje og sidste bil. Han er ikke nok kigge på til lige sikre, så se hvor man rammer. Så kan man sætte, hvis jeg skal have. Den må holde stille nu. Det står der. Nej, det er ikke nemmest alt det her. Så er det sidste bil. Så spiller vi ramme holdet. Sådan. Ej! Og det er sådan her. Vi er rundt til erhvervsholdet. Og det næste, der holder sig snart, det er politikerteam. Det er en ny Robin Hood. Sådan, lad os se den første bil. Sådan i skiven. Sådan. På pladen. Du kan bare noget på, så skal nok om. Med et højere vand. Ej, sådan. På begge spiller er afgørende. Og hvis nu skal lægge pres på dem, så de bliver... Skal det igen, vi skal en fjerdeplads i denne disciplin. Sådan, prøv lige at se der. Vi er oppe på udspillerne fra politikerteam. Og der er altså formandsholdet. Det er gang med bæltforholdet. Der er næste. Eller får det ikke Sådan, med en enkelt side af. Ja, en hold tilbage. Det spiller her for formandsholdet.
Skiven rettes. Der sker noget med en pil her. Sådan! Ikke siden af. Skal det være 0 point? Begge store problemer. Sådan! Og på siden af 3 forsøg. Med sin anden hel. Han er meget koncentreret. Sådan! Han rammer skiven. Skal det være rent æg, du her, eller skal det have på Claudia? Lad os lige få den her bil, du vil have. Jeg er faktisk ikke sikker på, om det der er sådan bagstand nok. Nej, der er ikke pres. Så pænt. Kom så. Sådan! Han rammer skiven. Der er ikke nogen point. Det var en skiv for forsøget. Hvad er det, der skal gøre? Det er det nok. Overlægger. Det var overlægger ud. Nej, det gør du igen. Du overlægger ud. Ja, det er godt. Hvordan er du rammer skiven? Det vil sige, sportsgrænger er intuitivt. Sådan. I kommer ud. Og der. Det er det på. Jeg er her kæmpe. Og der er 2 biler tilbage på banen. Sådan. Har du ikke en med mig, der har ikke? Du skal bare ned. Og så skal der færdigt over munden, og skal tage noget på den. Hvor lang tid skal det blive dernede? Vi siger 3, 2, 1, gå i gang! Yes! Men det der var sin sprogmånden, den ældre. Ja, det var fantastisk. Og der bliver stået på det kære med. Ja. Ej, og I har jo godt ud om det her fantastiske her. Det var dejligt. Ikke? Ja, vi kan prøve det til. Så det er færdigt. Så kommer man også til at på sin gang. Jeg vil faktisk være sket, hvem der fører, der er forskellige strategier. Ej, det kører, men det er jo ikke bare en af de lille maskine. Det er en ordentlig privat, det skal det jo. Vi skal tage munden. Men vi kan have mange ting på biler, eller hvad? Det findes ikke på nogen der. Det er fuldt op. Det er ikke lidt opgavende her. Jeg skal lige have gået til. Jeg træner, du skal faktisk rigtig godt ud lige nu. Så det bliver fint. Og det er klappet for træner til de små. Det må jeg jo på. Ja, det skal godt ud det her. Kom så! Jeg tror faktisk på indskylder. Det er godt for dig. Kom nu! Ej, kom, stad nu med ro! For store biler. Ja, kom så. Kom en gul! Alle selvfølgelig er sammen med hinanden undervejs.
det er godt, Kurt. Det er det. Trænerteam skal gå ud. Helt skidt, hvad så? Det er langt tilbage. Den giver Herning. Den giver den sidste team. Mellem de ender. Og det er fantastisk det her. Ja, ja. Sådan. Langt til den giver team. Det er nummer 2. Nu giver nummer 2 til det trænerteam til højre. Eller også til trænerteam. Og jeg har prøvet at forholdskolde i problemer. Du bliver så vendt til det. Ja, og det er meget godt at spille. Så vil jeg gerne have, at vi klapper alle holdene ind på banen, når de bliver kaldt op. Vi starter med holdet, der kom på 4. pladsen. Det skulle jo selvfølgelig gå galt med Bent på holdet. Med 13 point. Formandsholdet på 4. pladsen. Her får vi formandsholdet ind. Og en 3. plads på dagen med 10 point. En hånd til politikerteam. Den 3. plads blev sikret. I citronmåne spisning her til sidst. Det så ikke godt ud fra starten af. En anden plads, mine damer og herrer, med 9 point, så går de mod trænerteam. Og 1 point mindre, nemlig med 8 point, blev vinderen erhvervsholdet på en flot førsteplads. Du kan lige køre rundt om banen. Løb. Og så giver lige en hånd til alle deltagerne igen. Og så vinderen erhvervsholdet. Så var det trænerteam på anden pladsen. Og så er der masser af gevinster over i Tom Beo Boland herovre. Og så nu er vi bagved os her, Belle IF spiller.